Det fik jeg. Hvor fint at vi ikke får et skud til. Synes I rykker den længere frem? Nej. På toppen nu. Ja, så kom den. Så kom. Ja, den ligger til. Den skal altid komme. Der er altid nogen, der skal på at lægge. Øj, Dobi. Kom så, Dobi. Helt hen. Så. Det er altså godt. Lønborg, han er ikke rar. Han vælter. Byg en borg til den, Lønborg. Du skal også tænke mig. Tjep. Bygge en borg. Jeg skal bare bygges borg. Lønborg, var nu sød. Det bliver jeg. Jeg får min DVD-samling i programmer. Koldt. Hvad består der af 2 DVD'er eller hvad? Oh no. Vent dig, så man kan se. You got your ass fucked up! Se hvor fint det er! Vi kan se røven deroppe. Den var god, den der. Var der stadig en, Fuck, hey.